Du lytter til Radio 24/7. Velkommen til Livets Vand. Det er Niels her. Ej, men du er ikke, jeg lægger besked på. Jeg kommer ned og tager dig nu. Livet ligger jo i konflikter og løsninger. Som jeg også har snakket med Christian om, det kommer ikke til at ske. Det er ikke noget med at vende sig om, fordi den, der har set hende næsten, skal dø. Du lytter til Livets Vand. De uredigerede optagelser er en podcast ved navn Vandposten, der omhandler vandværket i landsbyen Tamstrup. Hensigten med podcasten var, at den skulle fungere som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter, herunder beskrive bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvilje til forandring, samt en personlig tragedie. Hej skat, det er mig. Hej. Hej. Har du sovet godt? Nå, hvad så? Hvad? Har du sovet godt? Ja, jeg kunne ikke rigtig falde i søvn. Jeg blev sgu så... Hvordan går det? Jeg vil lige få lidt mere vin, jeg lige... Det, du er ikke stadig... Nej. Nej. Det er alt for kølet, vel? Nej. Fordi nogle gange, så kan det jo godt, hvis man er så lige lidt nede i immunforsvaret, så kan det være alkohol godt virkelig slå, ikke? Jamen, det kan faktisk godt være. Jeg synes også, det gik stærkt. Altså, vi fik så meget sygt, vi skulle heller ikke. Altså, jeg synes ikke, jeg drak så meget egentlig, men... Jamen, det er det. Jeg vil også bare lige sige undskyld, hvis det var lige... Nej, okay. Det er okay. Ja, vi er jo på hotellet her. Vi har jo et lille bestyrelsesmøde her til morgen. Når vi nu var afsted sammen, ikke? Så... Jo. Det var også bare lige, skat, for lige at sige... Nej, det skal du ikke tænke på. Det er jeg glad for. Jeg lavede lige sådan en, inden jeg skulle falde i søvn i går, så lavede bare lige sådan en visualisering, eller sådan en meditation nærmest, ikke? Og okay. Hvor jeg bare forestillede mig, at alt var godt, og sådan, så gik det lige, så... Du ved godt, jeg kan godt bare få sådan et hjertebanken og sådan. Det var det. Nå, det var godt. Det fik jeg egentlig rimelig styr på. Det er jeg glad for. Jamen, du er god til det der. Du er god til det der, hvor du lige mærker efter. Ja. Jeg øver mig. Ja, det er godt. Okay. Ja. Nå, men det var bare lige... Ja. Nå, men det var godt, du lige ringede lige, for det. Nej, det skal du ikke tænke på. Nå, det er godt. Det er glad for. Okay. Jamen, jeg kommer jo hjem senere der, ikke også? Okay. Jeg kan lige skrive noget, vi nærmer os. Ja, det er godt. Det er godt. Ja. Love you. You too. Så tror jeg er ved at have styr på, på de punkter, vi skal igennem her til morgen. Ja. Altså, vi sagde der 8:30, ikke? Jo. Skal jeg ringe til Jan? Ja, det synes jeg. Hvad er den nu? Den er 15:15. Ja, lige præcis. Ja. Men hvis du prøver det, så tror jeg lige, jeg læser lidt op til podcasten omkring Svendborg. Og hej igen her i... Vandposten podcast om... hvad siger du? Kan du have mere kaffe? Ja, tak. Så det er jo podcasten om Tamstrup Vandværk og bestyrelsen. Og vi har været på ekskursionstur i Svendborg for at kigge lidt på vandværket her. Og vi var på vandvandring i byen. Det var meget interessant. Og jeg kan lige... og vi er her sådan set stadigvæk her til morgen, hvor vi skal holde bestyrelsesmøde, når vi nu er samlet alligevel. Og jeg kan lige fortælle, Svendborg er jo en... havne og søfartsby, og vi er på det sydlige Fyn. Der er små 30.000 indbyggere
i byen, og den er meget charmerende og en gammel by. Jeg har faktisk vores kasserer Niels med her. Og Niels, der jeg synes, det var utrolig hyggeligt med de små gyder og smalle stræder. Ja, det er meget charmerende. Ja, en meget charmerende by. Ja, det må jeg sige. Og det er, i øvrigt kan jeg fortælle, Fyns næststørste by efter Odense. Ja, da vi var oppe i vandtårnen, der man kunne virkelig se, ja, der var god udsigt, og det kan komme til at lægge højt op sådan en vandtårn i sådan en kuperet by. Ja, det er rigtigt, ja. Ja. Ja, det var en fornøjelse og en spændende by, som kan anbefales. Noget, der også faglig, kan anbefales. Fagligt meget interessant. Ja, det er jo til at sige, det der også kan anbefales, det er jo at tage sådan en vandvandring i byen, og den kommer faktisk af noget, der hedder Vandens Dag, som var en ting, der skete her i byen i 2018, altså sidste år, hvor man fejrede, at man i 150 år i Svendborg har haft rent drikkevand. Det er jo også noget at fejre, at man har rent drikkevand. Det er jo sådan et must i Danmark. Det håber vi jo også snart at få igen i Tamstrup. Men vi var på vandring der og fik at vide, at Svendborg fik sit første vandværk i 1876, hvor der var 676 ejendomme i byen. 94 af dem, de fik vand fra vandværket. Så allerede der var Svendborg jo noget foran Tamstrup, kan man sige, med vores 26 husstande. Og så synes jeg også, det var meget sjovt, jeg noterede lidt her, at i 1896, der ydede kilderne i byen 900 tønder vand om dagen. Det svarede til 118.000 liter vand om dagen i Svendborg omkring år 1900. I dag konsumeres der 5,5 millioner liter om dagen. Ah, det er noget bare i Svendborg. Ja. Det sætter også vores lille landværk i relief, vil jeg sige. Ja, nu kan jeg ikke lige huske litertallet ved vores vandværk. Vi er i hvert fald ikke i nærheden, lad os sige sådan. Det får vi lige fat i Jan. Jeg tror, han har tallene. Det skal han vide. Ja. Det må vi jo se. Og så har man altså 27 vandboringer i dag i byen. Og der har vi jo så en enkelt. Og det kan jo være, at vi får en mere på sigt. Det er jo sådan set meningen og en god idé, at man har en også en nødboring, hvis der skulle ske noget. Ja, lige præcis. Og jeg synes også, man med den vandvandring, hvor man kører rundt i byen, og ligesom fik, altså også fordi byen er så gammel, man fik fortalt, hvordan det så ud dengang, så var der lidt en rejse tilbage i tiden, ikke? Ja. Så det kan jeg varmt anbefale, ligesom at tage det herned der med, på det. Det der med, at de har tyndt øl i stedet for vanding også, i stedet for drikkevand. Ja. Og det der med, at de første, var det ikke noget med, at det var egentlig, når det kom fra en bæk eller en å, så er det jo spildevand, der også render fra rendestenene ned i sådan en bæk eller en å, og så begynder man så at drikke af vandet derfra. Så er det jo noget bedre med sådan et vandværk. Ja, jamen det kan man da godt se. Drikke spildevand. Vand. I det, du snakker om her, der var vi jo tilbage i midten af 1800, hvor man ligesom stopper med at have sundhedsskadeligt drikkevand. Og, og nu er vi jo lidt, desværre, hvis vi ikke gør noget, på vej hen mod at have det igen, ikke? Der skal jeg vist noget til for... Nå, jamen, det er ikke for at være fanden på væggen. Jeg siger bare, det er jo også derfor, vi gør noget på højeste plan i Danmark. Ja, ja. Men, nu har vi installeret det der kulfilter. Nå, men det er jo ikke så meget lige konkret. Tamstrup, jeg siger bare sådan generelt, at der er så mange vandboringer i Danmark, hvor der er fundet urent drikkevand, ikke? Derfor er jeg tvivler på, at de har haft sådan et kulfilter siddende i år 1900 til at tage de værste ting. Jamen, der har jo ikke været pesticider dengang. Ja, lidt har der jo altid været i vand på en eller anden måde, ikke? Jo, men ikke pesticider. Nå, nej, måske ikke lige navngivet pesticider, nej. En anden... Ja. Nå, men det var... Det er fint, at vi selv får lov at sidde og hælde her, ikke også? At det ikke er... Jeg kan nogle gange godt, hvis der kommer en forbi... Tak. Det er fint. Tak. Ja, at vi selv kan styre sådan en gang her, det er ikke mere formelt end det. Nå, men var det ikke, kære lytter, vi lige skulle omkring her i Svendborg, og vi har altså haft, og ikke mindst været på besøg på et lokalt vandværk, som var meget inspirerende. Det synes jeg faktisk var en før. Nu skal vi så... Godmorgen. Godmorgen, Simon. Godmorgen. Så kommer SMS. Bestyrelsesmedlem Simon. Nej, jeg har ligget med... Løgberg. Og hvad skriver du? Deltager i mødet her, så vi skal snakke med gang med vores bestyrelsesmøde. Var det arbejde, eller hvad var du? Hvad nej, jeg du? Ligger i noget der. Med alarmsystem. Hvad? Ja, det er noget bøvl. Og du har alarmsystem ved maleriet? Ja, fordi hvis der er en, der snupper dem, det kan jeg kan jo ikke forsikre. Og hvis det er halvmalet, så kan jeg jo ikke... Nej, nej. Så kan jeg jo ikke sige, hvad det er værd. Men det, nej. Du har ikke set, du har ikke set pris på tid over for et forsikringsselskab. Hvad så? Så gik alarmen her i nat, eller hvad? Nej, den går bare hele tiden. Hele tiden? Ja, så har den været forkert installeret. Hvem har du til at gå over og slukke den? Jamen, så har jeg en app.
Men problemet er, altså så tager den billeder. Ja. Og hvis den så ser nogen i huset, ja, så melder den til politiet. Ja. Nå, så kan du se det på de kameraer. Ja, og det kan de også inden fra Verisure. Problemet ja, er nu, at du kan sidde her, jeg kan, lige her nu. Jeg kan tage et billede. Og så kan du tage et billede derhjemme. Af mit atelier lige nu. Nå. Ja. Det er det, så kan jeg holde øje med. Det er fascinerende. Ja, det er lidt fascinerende. Også lidt uhyggeligt at tænke på. Ja. Altså, ja, det er jo Big Brother. Ja, det er det. Hjemme i dit hus. Hjemme i mit hus. Ja. Mit Big Brother ja, hus. Men nu går den jo så ofte. Nu har man jo holdt op med at være nervøs, når alarmen går. Ja. Så nu er det jo ligesom, hvis det er man... Ulven, det er ulven, jeg skulle lige til at sige. Ja. Det er ulven, der kalder. Jeg kigger meget farver. Ja. Og et bestyrelsesmøde dengang, Erik han var her, der var det ja, der var vi jo en speciel farve, fordi vi var fire forskellige farver, der er blevet mixet sammen til én farve. Lad os sige, du er gul, jeg er blå. Erik han var grøn, og Jan han var lilla. Så er det jo farve, vi har mixet. Uh-huh. Og den har vi jo så været i mange år. Pludselig så fjerner man jo en farve, så kommer en ny farve ind. Og der er man altså lige nødt til at røre et par gange i farveladen, for det bliver én homogen farve. Er det typer, du snakker om nu? Ja, personligheder, ja, mennesker. Der synes jeg i går, vi virkelig fik rørt i farveladen. Det var i hvert fald hyggeligt. Det var super hyggeligt. Det var rigtig altså, ja, og god mad. Og, ej, men det har aldrig været på sådan en restaurant. Og var sanserne. Den oplevelse, man får, ikke også med syv retter, og den det er jo kunst, jo. Nu, det skal jeg jo ikke, Simon, men det er jo en form for kunst. Det er kunst. Den oplevelse, den får man jo ikke igen. Den kan jo ikke betales for penge på en eller anden måde. Definitionen af kunst er alt, man gør, der ikke er nødvendigt. Og vi kunne bare have spist havregryn. Så var vi blevet med det. Det havde været ja, nødvendigt. Så ja, alene forventning ja, til restauranten, der begynder kunsten. Så. Godmorgen. Godmorgen, Jan. Klokken, den er ved at være mange. Vi havde møde klokken 8:30 nu. Ja, det er ikke den sidste. Nej, men han skal jo ikke være med til bestyrelse. Tony behøver ikke være med til møde. Nå, okay. Nej. Jeg skal lige op og have noget bacon og sådan noget. Du ser ikke for godt ud, Jan. Jeg har det sgu ikke godt. Jeg ryster helt. Men kan du ikke så ikke forhindre noget, så vi skal lige have overstået mødet også, ikke? Og godmorgen. Godmorgen, tak for i går. Ja, tak for i går. Selv tak. Det var en fornøjelse, Jan. Har I det ikke godt? Eller har I det godt? Hvorfor har I det godt? Jeg tager jo glas med saltvand og drikker, inden jeg lægger mig til at sove. Hvorfor det? Det hjælper. Det er faktisk derfor, man får sådan hang efter chips og burger dagen efter. Det er også kroppen, der vil gerne vil have salt. Ja, det tror jeg heller, jeg vil have. Eller bacon. Ja, bacon. Ja. Men prøv at høre, jeg har lige taget den bærbare frem her, og har sat nogle af de her punkter op, vi lige skulle igennem. Fordi der var en del, vi ikke nåede sidst på bestyrelsesmøde. Det var fedt lige at få, mest af alt egentlig, få nogle navne på. Altså, som jeg sagde til sidst møde, ligesom lave møder fra som en to-do-liste. To-do-liste, ja. Det er jo det, du sagde. Ja. Få nogle navne på. Ja. Ja. Der ligesom sker noget. Ja, det. Fordi der er altså nok at give sig til. Jeg kan slet ikke huske noget, altså fra efter under uret der. Ja. Hold kæft. Jeg er lige gået i gang med mødet nu her. Ja, nå, okay. Ja. Gør bare. Men du så også træt ud til sidst. Ja, det var fandme om, mand. Ja. En gang vågnede op nede på et toilet også. Mm. Ej, du havde fart på til sidst, Jan. Hold da om. Hvor var det henne? Var det kahytten, eller var det de tre musketerer, eller... Det var et eller andet sted i hvert fald. Jeg var ikke med på nogen af de to steder, du nævner. I var i hvert fald insisterende på at blive i byen, da vi... Ja. Ej, vi kom hjem, det er jo... Et par timer siden eller sådan noget. Har du hørt fra Tørne? Måske kvitteringen, ikke også? Jo. Ja. Nå, men skal vi ikke lige så småt gå i gang? Jeg lavede også lige en indledning, hvor jeg lige fortalte om... det gjorde Niels også. Hvor vi lige fortalte om vandvandringen og besøget i går. Nå ja, vi var på vandvandring. Det er rigtigt, det var skide godt. Det var også godt. Ja, det var det.
får noget ud af det på sådan en ekskursion, rent fagligt, som vi tager med hjem til vandværksbestyrelsesarbejdet, og ligesom er inspiration til vores arbejde, og kan give nogle tanker om det. Iliaden foregik jo hernede, tror man. Hvad er det for noget? Iliaden, hvad er det for noget? Eller med historien med Odysseus, hvor han rejser rundt 20 år og kommer forbi øen Lesbos. Det ligger da ikke herop. Nej, det er jo gammel græsk historie. Der har man jo fundet ud af, højst sandsynligt, så grækerne, de blev jo besøgt af vikinger, som nok har fortalt dem den her historie. For hvis man tager geografien for Iliaden, så passer den ikke med det græske øhav, men den passer faktisk med det fynske øhav. Nå. Det skal man tænke på. Så øen Lesbos, det har nok været Langeland. Christian, du er virkelig festlig i går. Jamen, vi snakker lige om, at jeg er jo ked af, hvis jeg nogle gange virker som lidt en stivstikker, men det er jo bare fordi, at jeg... Det gjorde du sgu ikke i går. Nej. Og kæft, den der Cameroon, du gav der, den smagte fandme godt. Amarone, ja. Ja, jamen det synes jeg også. Altså, hvis jeg går ind i noget, så går jeg ind i noget. 100%, ja, ikke? Det gjorde du. Og hvad jeg tænkte til sin tid-agtigt. Ja. Arh, du var fandme fedt at opleve. Altså, tror jeg, sådan havde vi det alle sammen. Tony, han sagde det også flere gange efter, vi var... Og så at han kunne klæde om til jakkesæt og sådan noget, når vi så går på restauranten der. Det her, den havde jeg ikke. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor. Det, sådan er det bare. Altså. Ja. Det synes jeg ligesom. Det er et flot sæt. Tak. Vi har en del punkter fra sidste møde, vi skal omkring. Og jeg ved ikke, om du hørte det, Jan. Jeg vil gerne have, at vi laver... Du ved, mødereferat som en slags to-do-liste for at få nogle ting afsted. Ja. Men hvordan går det med de haveaffald og så videre, der ligger der? Det ligger der også, synes jeg, stadigvæk. Jeg tænkte bare, hvis det er en for stor en hurdle for dig, om vi skulle simpelthen skulle få lavet en arbejdsdag. Der ryger jo en post, så der ryger en udgift, som vi kan strege fra budgettet, så hvis du ikke kan magte den der, Jan, så kan vi jo strege den udgift, og så kan vi så fælles. Det synes jeg faktisk er en god idé. Jeg skulle have noget nyt luft i træneren, så den kommer væk nu. Jeg skulle bare lige have noget nyt luft i den. Det er der kommet nu. Nå, men det er ikke kun heropfald, det er også fordi, at selve... Den kompostpunkt, den er væk. Ja. Men det er ikke så meget det. Det er også... Ja, det er alle de ture frem og tilbage til Bauhaus og Herløse, du kører. Ja. Det løber jo op. Ja, men jeg siger bare, det er jo ikke kun haveaffald, det er jo også selve bygningen, taget, det er indhegning. Der er flere forskellige ting, der skal laves. Så spørgsmålet, om man skulle lave sådan en årlig arbejdsdag, eller to årlige arbejdsdag? Jeg kan male den. Ja. Ja, jeg tror, der er nogle regulativer og noget lokalplan og sådan noget, vi lige skal have øje for der, Simon. Jamen, Simon kan vel godt male hvidt? Ja, men hvis han kan holde sig til det. Hvad siger du, Simon? Vi kunne jo male den hvid ud til vejen, og så give den gas bagved, for at så symbolisere facaden, man viser ud af til, men hvor meget arbejde der er inde i. Jeg tror, vi skal den må vi lige undersøge i noget lokalplan, eller... Nej, men jeg tror ikke, der er nogen i forhold til farven. Det synes jeg måske, det er en meget god idé at give det lidt kant, og det synes jeg, der er meget fint. Det afspejler jo også, hvem bestyrelsen er, kan man sige. Ja. Vi må lige have en lille snak om farveudvalget der, så Simon, tror jeg. Ja, men kan vi sige, at der, vi laver en arbejdsdag? Ja, så må vi lige snakke med Jan om hans... Jeg vil bare sige, den der kompostbogen, den er væk. Altså, det arbejde er gjort. Og, er den væk? Ja, eller det bliver, når vi kommer hjem, er den væk. Det er det første, du gør, når vi kommer hjem, er det det, du siger? Ja, var ikke det, jeg sagde? Det tror jeg nok, det var. Indkøb af nøgleboks, den står jeg bare for. Og så ved jeg ikke, om vi skal... Altså, er den lidt stram? Skal den, hvad siger du, Jan? Skal den, altså låsen? Skal den bare have lidt olie, eller skal vi have en ny lås? Eller? Jeg vil sådan bare lige have lidt olie, ja. Men jeg skal lige... Hvis vi laver arbejdsdag, så ryger den post. Altså, så er der ikke nogen udgifter til dig, Jan. Jamen, altså, jeg synes, det er også meget at gøre ud af en hel arbejdsdag. Det sker da ikke til, men der er meget arbejde dernede, siger jeg bare, som jeg går rundt og fifler med, ikke? Altså, ja. Men, du kan jo godt høre på os, at vi er ikke helt tilfredse med den indsats, du har ydet, Jan. Ja, men som jeg hørte,
så går det mest på den kompostbunke der, eller havearbejde der. Det skal jeg nok lige få fjernet. Du kan se også bygningen, og du trænger til at blive malet, og der bliver ikke revet ude ved vejen, og der er ukrudt. Man kan jo nærmest ikke se, om det er en hæk, eller om det er ukrudt, der dækker. Det er også lidt en udfordring, synes jeg, efter vi så vandværket i går. Altså, hvor sterilt og rent det er. Jeg synes også indvendigt, rengøringsmæssigt. Jeg ved ikke, om det hører ingen under den hyre. Du burde jo have sådan nogle futter, egentlig. Ja, nemlig. Ja, vi skal indkøbe futter. Og så skal man ligesom gøre gulvet rent, også, synes jeg. Futter? Ja, futter. Jeg vil bare sige, at jeg gør alt, hvad jeg kan for det her vandværk dernede. Så jeg synes ikke, at jeg skal skæres af den post der. Hvis det er okay med jer. Det er helt okay med mig. Jeg synes jo bare, at vi aftaler, at du får lavet de ting. Altså, hvis vi hver fylder ud, hvad vi synes skal laves, så skal det ligesom laves, Jan. Ja, altså. Ja, det er også, det er måske fordi, at det har jo kørt lidt med Eriks, på Eriks måde, ikke? Så har jeg ligesom bare lige lavet lidt ting op ved dem også, og sådan noget, så. Ved du hvad, jeg kan mærke, og nu må I, undskyld, nu skal jeg formanden lige igennem. Vi laver en arbejdsdag, og når den er lavet, så kommer vi i bund, og derfra, så regner vi med, at du klarer de ting. Så kan jeg også ligesom se, hvad forventningen er, ikke? Nej, det er nok mere dig, der skal vise os. Ja, det er det mere, så kan jeg ligesom vise, hvad forventningen er. Så kan vi jo skrue den ned til 75% af det, du får nu, hvis vi laver en arbejdsdag om året, så. Ja, det kan vi se på til den tid, ikke? Men det er jo det, vi beslutter nu, så, Jan. Ja, det er faktisk, det er lidt nu, vi beslutter det. Er du også enig i den, Simon? Men så får I jo kun 75% af arbejdsindsatsen, jo. Ja, det er jo forhåbentlig ikke, at det er den arbejdsindsats, du har ydet i det her år. Jamen, kan vi ikke prøve at se fremad? Altså, og så sige, at vi laver en arbejdsdag en gang om året, og så får du lidt mindre i hyre. Okay. Jeg ved ikke engang, hvad hyren er, men det har du styr på. Den har jeg styr på, ja. Godt. Okay. Det kunne være flot i kar i gul. Jeg har aldrig forstået, hvad er forskellen på gul og kar i gul? Altså, er det ikke bare gul? Nej, kar i gul, det er mere ligesom boller i kar. Når jeg laver boller i kar, så er det altså bare gul. Faktisk tror jeg også, at jeg synes faktisk, det er en god idé. Simon, vil du ikke stå for farvevalget? Det vil jeg utroligt gerne. Kant, men ikke crazy. Men Simon, jeg tror lige, jeg finder lige lokalplanen frem, ikke også? Så vi lige holder os inden for det. Hvis du står for den, det noterer jeg, at du står for det, fordi. Jeg tror fandme, jeg har glemt min jakke et eller andet sted. Jeg tror, det har været nede på den nækka i hytten. Hvor fanden, når jeg lige tænker over det, jeg har sgu da ikke min jakke på hernede. Du har stempel fra Crazy Daisy på din hånd i hvert fald. Jamen, det var en. Jeg kan ikke rigtig huske fra efter det der, men jeg kan godt se, at jeg har både Heidi Spirstube og Crazy Daisy tatoveret på mig over det hele her. Jeg må lige prøve at høre, om det kan være Tony Hart. Det er fandme dumt. Du lytter til Livets Vand. De uredigerede optagelser er en podcast ved navn Vandposten, der omhandler vandværket i landsbyen Tamstrup. Hensigten med podcasten var, at den skulle fungere som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter, herunder beskrive bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvilje til forandring, samt en personlig tragedie. Den hed den der gin. Altså, jeg plejer altid bare at få en Gordon, men du bestilte en anden en til din gin og tonic, kan jeg huske, Christian. Ja, men der er jo kommet en del også danske gins. Så vi smagte en 3 stykker. Jeg kan ikke tænke på, hvis du den. Jeg kan ikke huske, vi fik 3. Men jeg bare huske, at der var en af dem, der smagte skide godt. Det var den, du bestilte. Det var sådan lidt rom-agtigt, ikke? Nærmest. Ej, det var jo gin. Ja, det var gin, men man tænkte sådan, at det kunne godt være en rom. Altså, så sød den var, ikke? Det var. Ja, det var sød. Ja. Det var i hvert fald ikke Gordons. Nej, det var det ikke. Nej, jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hedder, men jeg tror faktisk, det var en af de danske der. Nå, det var fandme god. Ja, hvis du kommer i tanke om, du må gerne lige skrive ned. Ja, men det er. Ja, præcis. Jamen, måske er det også bare lige en anelse tåget for mig lige der. Ja, ej, du var fandme opvæstelig, altså.
Nå, skal vi prøve at holde snuden i sporet her? Og så er en med i byen, hvor pigerne ligesom kigger efter ham. Det synes jeg var fedt. Næste år, der må vi lige aftale, at vi klæder om, inden vi går ud. Ja, så er vi alle sammen. Så vi alle kan, alle sammen. Kan få lidt blikke. Ja, det må være fedt. Prøv at høre, generelt vil jeg bare sige, at jeg er jo super glad for, at, at vi har fået installeret vores kulfilter på vandværket. Altså, det er jo virkelig, virkelig fantastisk, og nu har vi jo ikke fået analyserne efter, at det er installeret, men vi har jo alle sammen forventning om, at vores problemer nu ligesom er en sækker blot med det kulfilter, ikke? Så nu kan vi jo koncentrere os om de ting, vi mangler, som ligesom skal sættes i gang og få lavet den her to-do-liste. Og der er jo nogle store punkter, men jeg er sikker på, at hvis vi får delt det ud med ansvar for hver, så skal det sådan nok gå. Det er en rigtig god idé. Ja. En rigtig god idé, Christian. Altså, det er jo et interessant selskab, vi har nu, ikke? Så alle byens borgere er medejere og hæfter jo på vandværk. Ja. Og jeg har bare undersøgt... Ikke ligeligt, jo. Ikke ligeligt. Alt efter indkomst eller formue. Nej, hvis der sker noget. Ja, det gør der jo forhåbentlig ikke. Men jeg siger bare, altså... Det er jo vores, altså alle er jo medejere. Der er jo ikke nogen, der ejer mere eller mindre. Nej. Som udgangspunkt, mindre der. Ja. Og jeg tænkte bare, om man skulle overveje at lave det om til det, der hedder et AMBA. Jeg ved ikke, om I har tænkt på det, men det er jo ligesom dig. For andelsselskab, ikke også? Ja. Hvor du skyder ligelig andel ind, cirka 40-50.000 per husstand. Er det ikke noget? Nej, jeg tror ikke, det er så meget. Okay. For der er jo også der er jo værdier i... 20.000. Nå, men vi skulle gerne komme udenom det, for der skulle gerne være værdier i vandværket, kan man sige. Jeg har bare ikke lige fået opgørelsen af dig. Altså på sigt er der jo ikke nogen, hvis der sker, der hæfter. Hvis der sker noget, så er der ikke nogen, der hæfter mere end andre. Nå, men ikke nogen, der hæfter overhovedet. Nej, det er rigtigt. Så er det ligesom det. Det er en rigtig god idé, Christian. Ja. Rigtig god idé. Vil du kigge ind i den? Det er bare, det tager lang tid. Den tager jeg. Ja, det gør jeg. Den går jeg ind i med træsko på. Yes. Og så har vi ellers fire store ting, der skal ordnes, og det er jo vores GDPR-strategi, eller manual, hvad det hedder. Så er det opdatering af vores vedtægter, så er det udarbejdelse af driftmanualen, eller opdatering af den, og så endelig vores beredskabsplan, vi skal have på plads. Så det er sådan de fire store ting, som jo lovmæssigt skal være på plads, men som vi ikke... Ja, jeg har simpelthen ikke kunne komme ind til Lone. Du har været Lone. Ja, hun er, jamen altså, det jeg hører fra hendes søster, det er... Status quo, simpelthen. Ja, jeg synes, er hun derovre, eller hvad? Nej, men jeg snakker med hende en gang imellem. Jamen, hun arbejder i Skuldborg, så... Jeg mødte hende op i Føtex. Nå, i Føtex? Ja, jeg mødte hende op i Føtex. Jeg ved egentlig ikke, hvad hun arbejder med. Ja. Er hun sygeplejerske, tror jeg. Hvor gammel er søsteren der egentlig? Kan vi lige holde os på sporet? Fordi jeg er med på, at vi kan ikke komme ind ved Lone, og der er ingen, der ved, hvad Erik har haft i hans hoved. Så vi må udarbejde det selv, og det har jeg egentlig også haft lyst til hele tiden. Så vi ligesom... Han var et unikum, der var, hvor det ligesom var... Ja. Det var heroppe, ikke? Fantastisk mand. Fantastisk mand. Vi savner ham. Ja, han er savnet. Skal vi tage en lille en for Erik? Ja, det er det. Skål i kaffe. Skål i kaffe. Ja. For Erik. Ja. Yes. Du er stadig hos os, Erik. Og når vi nu er ved at skåle, så synes jeg da faktisk godt lige, vi kan anerkende Jan, at han har fået installeret vores kulfilter. Det synes jeg da... Ja, det er faktisk flot, Jan. Ja, tak. Ej, det gik fint. Ja, det var så fint. Så nu er vi spændt på at få analyserne, om det så også holder. Men det skulle det nok. Ja, det er for sjov, Du kunne nok finde ud af det med fatning og det hele der, Jan. Ja. Er det Tony? Jeg tænker, driftsmanuel er jo meget oplagt, det er dig, der står for udarbejde den, Jan. Og så tænker jeg, at du tager opdatering af vedtægter, Niels. Ja. Og så vil jeg gerne tage GDPR. Den nubber jeg. Jeg skriver lige ned her. Hvad fik jeg? Jamen, jeg tænker, at du bliver, hvad skal man sige, ansvarlig for beredskabsplanen. Men i den forbindelse, fordi den er lidt speciel, kunne det måske være meget fedt lige at få input fra Tony. Jeg ved ikke, har du hørt fra Tony? Jeg har ikke hørt fra ham, nej. Du har hans nummer, ikke? Jeg giver dig at prøve at ringe til ham. Jeg har også prøvet at ringe tidligere, men han tager den, ikke? Prøv lige at ringe til ham, ikke? Prøv lige. Ja. Fordi prøv lige at spørge om det med hjernen. Jamen, jeg sætter bare lige på medhør, så kan du lige selv spørge. Okay.
Yes. Hvis han er vågen. Yes. Det er Tony Brask fra Vand og Teknik. Jeg er ikke ved telefonen, for jeg er travlt. Men du kan skrive en besked til mig på tony.brask-vandogteknik@skuldborg.dk. Nå. Ja. Hvad fanden slukker man? Den snyder hver gang sådan en der, bare de siger hallo. Og... Ja, så tror man, det er. Ja, yes. Okay. Men det tænker jeg... Altså, han er altså også rigtig... Han har også brækket sig, da han er kommet hjem, det er jeg sikker på. Ja, man kunne godt være lidt bekymret for, hvis han går i byen på den måde hver gang. Det tror jeg, han gør. Det kan du være helt sikker på, det er Tony. Ja. Det er TB. Sådan. Ja. Han tisser godt nok meget. Han var fandme også fuld i går. Ja, det var han. Jeg tror, han må også have været ude at brække sig, da han kom hjem, for han var helt vildt stiv. Ja. Ja, det er også det, der kan bekymre mig en lille smule, for jeg synes, jeg så sådan, at han, det var lidt sådan hen imod noget, ikke misbrug, men... Han er brændt som en katte drikker mælk. Ja, ja. Og hele tiden ud og tisse, ikke også? Han tisser godt nok meget igen, synes jeg. Ja, det er meget jamen, det synes jeg. Man skal vise, hvordan det ikke Simon jo det ved jeg ikke, om du ved, Christian, alt det tisseri der. Jo, jeg tror, Niels han fortalte. Jeg har lige nævnt det med... Ja, det var om faren, der kom til at bakke ind i Tornes søster der, så hun jo døde, og så... Ja, lillesøster. Og så moren der, hun blev jo... Faren var jo meget fuld. Ja, det må man godt sige. Ja, kom. Det kan man jo ikke bevise, men det var han jo. Han mor blev helt skør. De fandt hende jo nede ved dammen, og hun rendte rundt kun i underbuks og smurte ind i sin egen afføring og sagde fuglelyde jo. Ja. Ja. Systemet var jo noget andet dengang jo. Ja. Så der kom der jo... Hun må have løbet ind. Deres ejendom lå jo 7-8 kilometer fra... Ja, hun løbet jo i februar måned jo, i bare tæer kun i underbukser. Ja. Systemet var ikke som det var i den gamle dag. Det kom bare og hentede hende nede ved dammen jo. Det ved du ved. Og så var der en, der lige tænkte over, at Tony han er jo derhjemme. Jeg er ikke særlig gammel, så går hver døgn eller halvanden, og så er lige pludselig nogen, der kommer i tanke om, de skal tjekke ham, da de så med døren, så viser sig jo fandme, han har chatpisset rundt omkring hele huset de sidste halvanden døgn, så chatpisset op og ned af møbler og vaser, ned i askebæger og åbnet skaben ind til bestik. Ja, det har han godt nok, ned i shampooflasker og stank jo fandme, som sådan en lille hundvalg. Ja, det er jo en lille hundvalg, ja. Ja, han brugte det som en eller anden form for selvterapi eller sådan noget. Det nok markerer sine grænser på en eller anden måde, ikke? Hvor er jeg nu henne? Ja, det er nok meget god analyse. Og det har han så faktisk i mange år, det er jo ikke noget, man skal snakke om, men det har man så i mange år, det har han jo bøvlet med, at trauma er blevet sendt videre til noget børnehjem og noget plejefamilier. Og jeg synes egentlig, når man tænker på det, så er det egentlig flot, hvordan han sådan er. Det er så flot. Ja, altså, det er så flot. Det er det godt nok. Ja, for det er også skræmmende, man så kan se, at det var ikke, ret mange, der havde troet, at han ville arbejde for kommunen. Nej, det var det ikke, men det var efter børnehjem. Det var dem, der fik ham på ret køl. Det var ham, pædagogen fra børnehjem, Gønder der, som han var på ferie med. Det er meget ham, der har været god for ham. Ja, det har Men det er derfor, det er også altid skræmmende sig sådan en aften, som ikke går lige pludselig se, hvor ofte han så lige pludselig skulle til sig. Man begynder at se de der signaler der igen. Så jeg var ude med ham en enkelt gang, der kom ikke rigtig noget ud. Ja. Det var bare sådan en lille bit markering. Ja. Hvor man tænkte, så må du da kunne holde dig lidt længere, og så gå ud og få en ordentlig afladning for det tis. Det er traume, ikke? Yes. Du fik lagt på, ikke også? Jo. Jamen, så ved jeg ikke. Tager du fat i Tony? Ja. Yes. Ja. Jeg kan også godt tage det, hvis det er. Vi skal alligevel lige... Nej, men det er mere, så jeg får skrevet på, hvem der har de forskellige opgaver. Det synes jeg er lidt... Så får jeg sådan en to-do-list, ikke? Hvis vi skal have en hver cirka, så er det bare... I forhold til den der driftmanual, er det bare den, der ligger dernede? Nej, det er den, der det ikke er. Den er jo fra 1997. Ja. Ja. Så vi skal jo opdatere den. Men bare skrive den ind rent igen. Nej, for der er jo en ny kompressor, nu er der kommet kulfilter. Der må der være en masse ting, der er ændret. Det er simpelthen at skrive. Hvordan hænger det sammen dernede nu? Med de nye apparater, der er dernede, Jan? Okay. Ja. Det ved du alt om, du. Det klarer du. Ja. Hvis du nu flytter fra byen i morgen, så... Hvor skal du flytte hen? Nej, men... Hvis du døde et eller andet, så skal der nogen, der ligesom har... Hvorfor skulle jeg dø? Man ved ikke, hvem der ryger i svinget.
Det kan ske for hvem som helst, Jan. Så meget fik jeg heller ikke i år. Nej, men prøv, kan du tage lidt seriøst, Jan? Altså, den skal jo opdateres. Ja, Christian, jeg lover dig. Jeg skal nok lave den. Så hvornår skal den være færdig til, siger du? Jamen, så hurtigt som muligt. Vi har jo ikke nogen... Okay. Consider it done. Jeg skriver Jan på til den. Jamen, de her, så tror jeg jo faktisk, at, at vi... altså, vi har jo stadigvæk et lille udstående, Niels, med budget og sådan noget. Ja, altså, den skal du nok få. Ja. Hvad hedder det? Årsregnskab for de sidste 5 år, ikke godt? Jo, og så jo, hvad der ligesom er beholdning nu, og hvad ja, ligesom... Ja, lige præcis, ja. Specielt det efter ser nogenlunde ud. Altså, det, nå, det skal det du ikke bekymre dig om, Christian. Nej, men jeg bekymrer heller ikke. Jeg vil bare gerne, du ved, være med på, hvad der ligesom er. Ja. Det var min computer, den gik lige kold nu her. Nå. Så den gik simpelthen tør på den. Nå, men så må jeg skrive det ned. Jamen, jeg lægger yoghurt, det har du også. Yes, jamen super. Jamen, så vil jeg da faktisk erklære mødet for lukket, men der er nogen, der har nogen, noget eventuelt lige til bestyrelsesmødet. Nej. Og folk er med på deres opgaver? Ja. Ja, det er super. Lige husk at komme med jeres kvitteringer fra i går. Nå ja, det er rigtigt, ja. Ved I hvad? Jeg skal også lige høre, for jeg lader det ikke ud for... Du lader også ud for mange ting, Christian. Nej, de vin, jeg købte, dem giver jeg. Men, men jeg lader bare... Tak for det. Jamen, det er i orden. Men jeg fik ikke... Hvor køber man det der Amarone der? Hvor køber man det? Jeg ved ikke lige, hvor man kan købe den her. Altså, det ved jeg. Men i vin vi handler. Hvor fanden er god. Men jeg betaler ikke noget på restauranten, så jeg skal bare vide, hvem lader ud, så jeg kan give så mobile pay. Hvem er jeg lader ud for os? Det skal du ikke tænke på, Christian. Du giver bare... Nej, vi skal ikke... Du kommer med kriterier til mig, og det er sådan, vi plejer at gøre det. Du skal ikke give... det skal vi ikke. Vi skal selvfølgelig være for vores mad, det er klart. Nå, nej, men jeg er jo kasserer, så jeg står for økonomien også på turen her. Det vil jeg gerne gøre. Yes. Så hvis I bare kommer med kvitteringer til mig, ja, som vi plejer, du havde også noget, Simon, så kigger vi på det. Jeg ved ikke, om du har fra din sidste del af byturen, men det kan være, det er egenbetaling, Jan. Hvis lige har fundet den jagt... Prøv lige at høre et øjeblik. Aften i går er selvfølgelig egenbetaling. Det er jo ikke vandværket, der har betalt for noget som helst af det, der skete efter klokken 16 i går. Det er jeg forhåbentlig forstået rigtigt. Nu skal jeg lige være med her, Christian. Hvad er det, du siger? Jeg siger, at der er selvfølgelig ikke noget efter klokken 16 i går, som vandværket står for. Vi var ude at spise, vi drak vin, vi drak hård alkohol og gik videre i byen. Der er ikke noget af det, som vandværket og dermed interessenter, altså vores naboer, skal betale for. Jamen, det er jo jeg er med på transporten, jeg er med på de andre faglige ting, men der er ikke en krone, at vi gjorde som ren fornøjelse. Altså, vi havde jo en snak tidligere, husker jeg, at det er de der 3.500 kroner, som vi får årligt. Jamen, det er dem, vi bruger på den her tur, Christian. Så vi ikke skal gå og sjatte dem af sådan hister her i løbet af et år, men dem, de bliver brændt af på den her tur her. Og det er ligesom vores løn og... For at være i vandværket og yde den indsats. Nu har vi jo lige fordelt på de her opgaver, ikke også? Og det er jo sådan, vi plejer at gøre det. Det er jo også sådan, Erik, han gerne ville have det, at det skulle være på den måde. Så det... De 3.500, det dækker bestyrelsesmedlemmers udgifter til vandværket i løbet af året. Ja, og vi det havde jo masser ikke... af fagligt indhold i går, der var jo... Jamen, det skal jo også dækkes. Og... Niels, det står der slet ikke til 3.500. Det står slet ikke til over et helt år. Plus aften i går. Altså, det giver da ingen mening. Jamen, det har de gjort alle de andre år. Altså, der har ikke været nogen problemer. Og der vil jeg også sige tidligere formand, Erik. Altså, det har han ingen problemer med overhovedet. Det var faktisk nærmest på hans initiativ, at vi ligesom lavede den ordning med her. Kom på de her ekskursioner, ikke også? Ja, så vi også kunne blive klogere. Og... Ja.
Du kan også se, hvordan vi har arbejdet sammen her i dag på det her bestyrelsesmøde. På baggrund af den tur, vi havde i går, altså det har jo en effekt, ikke? Også en form for teambuilding, eller hvad man kan kalde det. Men Niels, det hænger ikke sammen. Prøv at høre, det hænger ikke sammen. Økonomisk hænger ikke sammen. Altså, indkøbet i løbet af året, det er rengøringsartikler. Det er til møder, bespisning, det er drikkevarer til møder. Det er små ventiler, vi køber derned til. Det er alle udgifter, som skal være indeholdt i de 3.500. Ja. Derudover, så mener du simpelthen seriøst, at aftens dyre middag og efterfølgende... Jamen, det var jo dig, Christian, der valgte den middag. Nu, undskyld, men det var jo dig, der gik forrest og ligesom sagde, at det er her, vi skal ind. Nej, jeg gik ikke forrest. Jeg spurgte jer, skal vi ikke spise herinde, det jeg hører dig godt? Og det sagde jeg til, jeg har aldrig nogensinde... Du er formand, så siger vi jo, jeg er jo. Ja. Mener du seriøst, at vores naboer, altså interessenterne i vandværket, skal betale for en bytur, jamen, for at du er ude at spise? Ja, de naboer, der sidder i den her bestyrelse her, og laver det kæmpe stykke arbejde, som vi gør. Jeg bliver oprigtig, altså bekymret omkring, hvad det er, du ikke kan finde i det budget der, siden jeg åbenlyst ikke må se det, hvis det kører på den her måde. Har I, nu skal jeg lige, nu vil jeg lige tale ud her, Niels. Er der ingen klage værd? Nu skal jeg lige tale ud her. Erik, han er altid upåklagelig sagt. Niels, nu, der Niels, var ingen problemer. Nu skal jeg lige tale ud her. Har I kørt hvert år i budgettet med jeres ekskursionsture? Ja, det har vi da i hvert fald. Men vi har ikke været på sådan en dyr restaurant, som sådan nogle fise fornemme steder, som vi var i går. Men der er åbenbart nye klokker, der spiller her. Sig mig, hvor gammel er I? Nu må I sgu også lige komme på banen her. Jeg vil også sige, Christian, det plejer, altså Erik, han, det plejer vi jo ikke at... Prøv at høre, Erik, han er død. Erik, han er død. Erik, han er død. Nu skal I stoppe med det Erik der. Erik er død. Han er væk. Vi kan ikke bruge vores naboers penge på at drikke vin. Men hvad fanden er det for noget? Men vi har jo altid set det som, at vi sørger for rent drikkevand, og så skal vi jo også have en løn for det, og det er så det... Det er så det, den her tur er. Lige præcis. Gyngerne og karusellen. Jeg ved ikke lige med det, men i hvert fald, det var Eriks ånd, at vi arbejdede på den måde, vi gjorde, ikke? Og vi fik den løn. Den skulle virkelig gerne stadigvæk summe i den her bestyrelse her. Det håber vi da på grund af kroppen. Nej, det er ikke sjovt i går, Christian. Det er super sjovt. Det vil jeg også sige, du er... Altså, der var ikke... Det vil jeg også sige. Prøv at høre, det er meget simpelt faktisk. Vi har ligesom to muligheder nu. Altså, vi kan vælge at slå en streg af det her, og så betaler vi hver især det kostede i går. Jeg kan forstå, at du lagde ud, eller vandværkets dankort, eller hvad det var. Vi må betale hver især. Det er den ene mulighed. Og så slår vi en streg af det her. Jamen, så bliver jeg nødt til at indkalde til ekstraordinære generalforsamling og fortælle, at jeg kan ikke stå inden for, at vi går ud og spiser for vores naboers penge. Så vil du invitere hele byen, eller hvad? Ja, jeg tænker ikke, at jeg vil invitere halvdelen. Ja, men så må det må vi jo gøre, så. Så må det være med den melodi, vi spiller nu fremover. Ja, så må vi tage lommerne, drenge. Det er den nye formand, der har åbenbart her en ny melodi, han gerne vil have. Hvor skal få de penge fra? Jamen, må du ikke, du overlever? Altså, det, hvad er det? En 3.000 per mand, altså? Men jeg havde regnet med, at vi kunne få penge tilbage. Må jeg foreslå et kompromis? Altså, er der ingen, der siger, vi skal tage? Meget gerne, Simon. Meget gerne. Nu... lader det til, at nogen af os er gået ind til den her tur med lidt nogle andre forventninger. Ja. Nu er der forventningsafstemt, så hvad med, om vi trækker stregen i sandet? Nu.
Det synes jeg meget godt. Så fra nu af, så fra er vi af, alle sammen enige om, så er der ikke nogen sidste tur. Vi har jo regnet med, at det er som vi plejer, og vi bruger jo ikke så mange penge normalt. Det kunne jeg aldrig have fundet på. Jeg kunne ikke have stået i en restaurant. Jeg havde aldrig. Jeg skal aldrig på det. Hvis jeg vidste, det var naboernes penge, så havde jeg, så synes jeg faktisk, så skulle jeg have taget toget hernede. Jeg er enig. Jeg har aldrig smagt sådan en Cameroon der, hvis det var. Eller bestille sådan noget vin. Aldrig. Altså, jeg er målløs. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men altså... Det kommer ikke... Prøv lige at holde i munden. Det kommer ikke til at ske, at vandværket betaler for det her. Og sådan er det bare. Og hvis I simpelthen kan sidde og kigge mig i øjnene og sige, at I mener det, så må jeg betale for hele pisset. For det er i hvert fald ikke vores naboer, der skal betale for det. Jeg har da aldrig i mit liv oplevet noget lignende, altså. Jeg synes, det her, det er... Jeg kan også godt betale for mit. Så. Så tror jeg, at sige tusind tak, Christian. Jamen, det er. Nu må jeg jo betale for mit også, så, hvis det er det, den nye formand. Han lyster. Det er ikke min lyst, Niels. Det er ikke... Altså, hvad... Seriøst. Det er ikke mig, der... Altså, vi går ind i et frivilligt bestyrelsesarbejde, som er ulønnet. Vi skal lukke den her. Det tror jeg faktisk også, vi skal. Vi lukker den bare. Ja. Og får jeg så set noget økonomi snart? Du kan da se alt det økonomi, du har lyst til. Jamen, så har du det? Ikke på den her computer. Okay. Hvor har du det så hen? Jamen, det har jeg jo hjemme på en stationær, men vi må jo gå hjem. Så når vi kommer hjem, så må vi jo bræse ind, og så må vi jo væk Helle, selvom hun sover til middag. Den står inde i soveværelset, så må vi sige, Helle, du skal lige rives ud af dine dyne. Vi skal lige tjekke noget her. Den nye formand, han har slået kammertonen anden. Og vil gerne bore lidt rundt i, hvad vi andre vi har gået rundt og fiflet med. Fordi der er manglende tillid. Så det gør vi bare, Christian. Det er det, vi gør. Hvis jeg må have lov at sende en sms til hende inden... Nej, det gør vi ikke. Selvfølgelig, søster, ja. Så må hun sove derhen. Nej, hold nu. For deres gæste, Diva. Det er da heldigt, at de har en, der lige er flyttet hjemmefra, så hun kan komme ind i gæsteværelset. Men det må jeg gøre så. Vi skal lige ud og sende mig en sms. Niels, vi skal ikke hjem og væk. Så er vi færdige med mødet. Hold nu op. Vi skal ikke hjem. Altså, kan du ikke bare sende mig det økonomi, du har? Altså, hva? Kan du ikke bare få sendt det til mig? Jeg har jo ikke set noget endnu. Jo, men det har jeg jo sagt hele tiden. Jeg er på vej til at få... Jamen, du skal ikke sende nogen sms til Helle. Hold nu op. Nå. Men så sender jeg det til dig, så snart jeg får mulighed for det. Jamen, hvornår får du mulighed for det? Lige i aften. I aften, når vi kommer hjem. Vi har en... vi skal ud med nogle blomster ud på... Ja, så gør det. Og hvem sender vi til? Altså... Den lille små, der har været død i 25 år nu. Så det vil vi gerne lige have ordnet først. Men så snart jeg kommer hjem derfra, så har du en mail med 5 års regnskab og budget og det hele. Tak. Du må sige til, hvis jeg skal lave noget for dig der, fordi det er før. Christian, du kan bare sige til. Ja, det er fint. Nå, jamen, jeg går op og pakker, og så kan vi køre om hvad? Halv time? Ja, det kan jeg godt nu. Ja. Ja. Vi skal være ude i hvert fald om en halv time. Lyttet til Livets Vand.
De uredigerede optagelser er en podcast ved navn Vandposten, omhandlende vandværket i landsbyen Tamstrup. En podcast, der skulle have fungeret som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter og beskrevet bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvilje til forandring, samt en personlig tragedie.
Du lytter til Radio 24/7.